happy dog. It is a happy dog. It's a look. Come here. Come here, Chewy. Come here. Come here. It's a look. It's a happy dog. It is a happy dog. This is a look. It's a happy dog. It is a happy dog. This is a look. It's a happy dog. This is a happy dog. Okay, Chewy, hvis man kan komme. Nej, du tror, at du er så sej. Han er altså sej, ikke? Ja, du er så sej. Ja. Okay, se mig til. Hvem er formand? Det er så lykkes, det er så happy dog. Det er så happy dog. Når ens hund ryster med halen sådan der, så betyder det, at den er virkelig glad. Sådan, den her hund. Vores hund, den er virkelig glad. Og nu tisser den, så det bliver altså lidt privat. Så vi får bare min bror at se. Havry, man må ikke rive sådan der i hunden. Far, Havry river en hund, som man ikke må. God Mose, ja, du er sådan en god Mose. Ja. Prøv at give slip på ham, så skal jeg nok få ham. Kom, Ty. Kom så, Ty. Ja, kom så. Prøv at lade ham nu være. Kom, Ty. Han er jo bange for dig. Far. Han... Nu kom, Ty. Kom, Ty. Kom. Det er så happy dog. Det er så happy dog. Det er så lykkes. Det er så happy. Hvor går vi hen, Ty? Hvor går vi hen? Ja, hvor går vi hen, du? Nå, du har bare fundet din udvej, men du kan ikke. Du kan ikke. Ja, du kan ikke. Nej, du kan ikke. Nej, du kan ikke, Ty. Du kan ikke komme ud. Nå, god Mose. Kom, Ty. Skal vi gå herhen? Vil du ikke derhen? Kom, Ty. Vil du ikke herhen? Så gør du det modsatte af det, jeg sagde, Chewy. Har du fundet noget? Prøv lige at lade Chewy være, han har fundet noget. Havde du ikke fundet noget alligevel? Eller jo, du har, Havry. Det ligner et fodben. Lad os lige Ja, det er ikke bare en virkelig god plads, ikke godt, Chewy? Ja, det var sådan en god plads, din lille muskepels. Han har fået så lang pels for, at han har været helt klippet. Skal vi ikke lige fjerne den her? Så er det meget bedre. Ja, meget bedre. Happy. Du har fået et virkelig godt sted. Ja. Chewy. Ja, hans navn er Chewy. Vi må lige få fjernet det pæ. Skal du hen og rulle dig igen? Ja. Det er også bare en virkelig god hule, du har fundet. Det godt, Chewy. Er det ikke bare en virkelig god hund? Miau. Hvad var det, Chewy? Var det en kat? Det er bare mig. Kom så, Chewy. Jeg ignorerer den kat. Se, Chewy. Nu viser jeg dig, hvem. Chewy. Vi kunne måske lave en hule til ham. Ja, vi skal nok lave en hule til dig. Vi skal bare lige have fjerne det der til ham. Vi tjekker dig. Ja, lad os lave en hule til ham. Lad os gøre en der for hende til ham. Så Chewy. Nu siger vi bare lige hej. Hej, Chewy. Nej, selvfølgelig ikke hej. Jeg vidste, at du kom. Det er så lykkeligt. Det er
er en, der går tilbage. Det er ikke en så god hule derinde. Nej. Ej, Chewie, hvor bryder du YouTube hen? Der er Happy Dog. Vi går lige tilbage til Happy Dog. Nej, du skal ikke tage dig om mig. Han er så glad. Ja, han er glad, men han er også, jeg vil gerne have noget fred i rum. Hej, Chewie, kan du sige hej? Se, Chewie. Ja, han gælder han bare stille og roligt. Her må jeg altså ikke lige vise et trick. Ja. Chewie, sit. Hvad kan du filme? Jeg kan godt filme. Chewie. Nej, Chewie. Mamma, Prøv at være helt stille så. Harry, helt stille. Chewie. Så skal vi se det tricks. Sit. Chewie. Hvor går du? Chewie, sæt! Nej! Chewie her. Sæt. Chewie, sit. Ja, det var Løb. Det var godt. Ja, high five. Ja, så er det en god danseband der. Nej, ikke derinde med dig. Du kan rense hans pels i stedet for, kan du? Hvor mange poser bom fik du, Harry? Ej, du har fået mere. Når du mener i dag? Det kan blive kattekong, fik du vel mere. Se, far. Nu går mig og Chewie lige om i hulen igen. Hej, hej. Nu får I mig igen. Kom, Chewie. Skal vi gå om i hulen? Ja, kom. Kom, Chewie. Kom, Chewie. Ja, det er også der, vi skal hen, ikke? Ja, vi skal om i hulen. Skal vi om i hulen? Kom, Chewie. Vi skal om i hulen. Ja, vi skal om i hulen. Kom, Chewie. Vi skal videre, hvis du vil om i hulen. Så er du sikkert godt ved. Kom, Chewie. Se, hule. Hule, hvad er der der? Wow. Hvad er det? Han er ikke død. Han står og lader som om, at han kan... Nej, nu skal jeg vise nogle af mine tricks til Chewie. Chewie. Skal vi vise? Sit. Chewie. Giv på det. Giv på det. Nej, men han bider lige i grenen nu. Chewie. Hav. I var rigtig på, at du er en YouTuber. Så jeg er en YouTuber. Chewie? Der var du. Jeg er god medisterpøls. Chewie? Hvad? Is a hap? Nej, Chewie, skal vi ind? Kom til Chewie. Chewie. Så er vi inde. Det bliver sikkert, der sko af på det. Han går jo ind, kan du se, hvor udvækker det er det hele. Ja, det er sygt. Det skal ikke være med. Nu har du sådan en dejlig Har du nogensinde læst den gode Faglige Verden? Nej. Nå, Chewie, hvor går du nu? Det er meget godt om Lincoln. Og nu har jeg den fast. Se, han har lige sagt hej til jer. Se, Chewie, kan du sige hej? Sagt den Faglige Sig hej. Verden, så får du den med. Nå, men jeg har jo de her 2 bøger, som holder det. Jamen, så kan det Men der bare... kom den nye. Og før han har. Det er det, man siger. Vil Chewie være så flink at sige hej? Bare snakke. Jamen, hey, den skal du have med igen. Sko af. Den var så god, at Axel han næsten spiste det hele. Både kartofler og... Chewie, jeg har brug for det. Chewie, jeg har brug for det slik. Slik. Det sjove det hele, det var, at de sagde... Chewie? Chewie, kom. Kom, Chewie. Skal vi gå alene ud? Skal vi gå alene ud? Ej, lad lige være med at slå rundt. Nå, men hvem er det? Hvem er det? Det ved jeg ikke. Det er Chewie. det?
Dat is chewy op nu. No. Wow, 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 wow. Wow. Her kom en maskine og sådan noget. Men den er jo gammel, så at... Tjø, kan du lige sige hej? Ja. Her kan vi en æg. Hej, hej.